Alphonse Ariel. Vil du tage glidende kjole? Edward Ariel. Jeg husker, der står ægte mand. Super sødt, Jean. Så Saskia vil det her irritere mig. Okay. Jeg vil nu erklære jer for ægte folk at være. De må nu kysse bruden. Skal du have den igen bagefter? No. Ja, tak. Hvad med brudværsen? No way. Gør plads. Gør plads. Lykke med brudvær skal videre. Så er der 6. Kan du se bruden efter det der? Jeg regner med at stoppe det der, eller hvad?